det er så sjovt, fordi vores YouTube-rejse startede jo med, at du var begyndt at sidde og se en masse YouTube, og du var begyndt at se på Henrik og Susie og nogle engelske kanaler også. Og så købte Michael et GoPro. Det var der, han lærte at PowerShop på Amazon. Og så trissede han rundt ude på terrassen. Og jeg gad ikke rigtig i starten, det må jeg indrømme. Jeg synes ikke, det var mig. Men så gik der et halvt års tid, eller meget der gik, og så kom vi egentlig i gang med det. Så havde vi besøg af Henrik og Susie, og fik talt med dem, og du ved, så har vi mødt Henriette og Pia, og vi har mødt, nu i aften kommer vi til at møde Christian og Benz live, og det er, vi har mødt sådan flere andre. Pia Henriette. Jamen, det har jeg sagt. Men når vi sådan kommer ud, og det er en anden verden, og ja, jeg synes faktisk, der er et rigtig godt sammenhold, og man føler sig velkommen. Og det var egentlig, nu har vi boet på en campingplads, det var, der synes jeg, der var lidt for meget fnidder i krogene og sådan noget, og det har jeg slet ikke oplevet her. Det er virkelig, virkelig nogle skønne mennesker, og det er ligesom, jeg føler lidt, det er nogle mennesker ligesom os selv, som har nogle drømme, og som er ude at opleve livet, og smage på livet.